need your help. Tom Jensen, use seismic toss on Morten Bøgeskov. Oh. No, it was Summerland. I tjurs Rynkebjergvej. Er du voksen midt imellem eller lille, så er det Teenage Mutant Ninja Turtles land. Teenage Mutant Helle Thorning, Teenage Mutant Helle Thorning, Teenage Mutant Helle Thorning, there will be a rockstar som Bjarne Riis. Hey Morten Bøgeskov, prøv at høre her. Morten Bøgeskov, Katjana, er du djurt? What? Hey Morten Bøgeskov, jeg tror... Hey Morten Bøgeskov, hvad sagde du? Jeg tror det gør sådan lige så... Ej, jeg bliver overslagtig. Fordi jeg bare kigger væk. Hey.
Can you feel? Nej, ikke nu. Hey, Lars Lykke, jeg tror, du har drukket mig af næste 10 på 2 timer. Lars Lykke versus the ghost man, or what he's called. The ghost man in the ghost man. Ghost man. Let's play Street Fighter Alpha 4. Tror jeg nok. Chap, altså, det er altså bare en dum tegneserie, som er 24 centimeter lang.